ratatata. Tons tung skyt, vi voldsomme. Frihed for mig er at gøre, hvad man har lyst til. At være sig selv og opnå sine drømme. Festen er slut, biksen lukket og slukket, røveriet er over, når vi er hugget. Altså jeg vidste, at der findes ballestori i verden, men jeg vidste ikke, der fandt så meget faktisk. Starter forfra, når først vi marcherer. Revolution! Vi er den 11. time. Revolution! Frihed for mig, det er, at jeg selv kan vælge min egen vej. Revolution! Vi er den 11. time. Revolution! Vi er den 11. time. Udstillingen er med til at oplyse slaveriet. Altså, det er ikke alle, der ved, at slaveri stadig findes. Og krigen den er slut, når I taber den. Vi dræber den. Nyder katastrofer. Tykker hubba, bubba og bygger en bazooka. Det kan klæde, det knægte med samme bil.